Allora, Paul legge dal nuovo libro che ha pubblicato in lingua inglese da Stonewall, una One più Coin. Lui in questo momento a Roma doveva esserci un evento che è saltato. E quindi noi lo ospitiamo così direttamente. Vai, go! Ingen tager det hele med. Jeg har en krop i morgen, afhænger af, om jeg nogensinde har haft en krop af græs. Mit hoved er andres virkelighed. Intet hjem glimrer som dit. Jeg beder om, at alle vidner skal sove. Du snakker med en del af noget ud over dig selv. Jeg går ind i en gren, blot for at mærke et enkelt blad. Tilmurede linjer over vandene. I nat skal ingen sejle, og hånden fører byanden på papiret. Tegner en forladt båd midt i søen med årene langs siderne, stillet til ansvar i bølgerne. Under de drivende dage slår mol ud på en væg og kaster illustrationen op i et træ, der svajer fra side til side ved stien væk fra værelset. Her bor ingen langt fra havet, og hånden laver en ny skitse på den anden side af vandet. Kald. Godt. Kun når jeg ser mig tilbage, er dine øjne klare svar, der fortæller mig, at det inde i mit hoved træerne springer ud. Alligevel går jeg frem i labyrinten, hvor blindheden er min styrke, og hvert snift nu røres som en tang. Der er ingen vej tilbage, og der er langt til det punkt, hvor havet falder ud af himlen. Men når det sker, kalder jeg kalden kald i dit nærværs mørke. Jeg er et rart hav. Det kan du godt tømme for idéer. Kære by, jeg vil fortælle om husenes mellemrum og den måde vinduerne er uden for alting. Kender du noget til det? Kender du til den måde bydelen er trukket på en snor gennem bevidstheden? Den måde grupper af mennesker opstår i en dialog på kanten af et område, er nemlig ikke sikker på, at du gør. Nogle gange er lynlåsen i din frakke en nedlynet motorvej, du vender ryggen til. Kaster fra dig, springer i vand og svømmer væk. Det glinsende i dit lange våde hår er lyst fra nattens oplyste rum. På hjørnet til hovedvej, hvor det forsømte hus uden vinduer lå før, er der blevet opstillet en bod, hvor husenes mellemrum og deres minder sælges til besøg. Og var det virkelig din ukendte bror? Eller var det bare dig, jeg så i øjnene der? Kærlig hilsen et hus. Dagen kanter. Jeg genkendte dig i flyet og lyset, som det landskab, der lå bagved. Side og ikke vente beskyttet af bjerge til alle sider. Et strejf af en vidende vind, hans det gule blad falder fra træet. Træets blade faldende mod dit spejl. Bjergtop oplyst i gadelampe i et andet landskab. Langt fra alle ting kan fastholdes. Er knappe for alvor til glæde, den dag jeg ikke talte med fuglene, men hvor de gav mig besked, solen som en skål under bjerget, du tænder en stearin for mig. Bortrejst. Jeg sidder på en kontinental sokkel og har ikke længere navne forårstider, hvor du så klynker i mit hus, min verdens ros. En bølge brydes altid. Alt er alvorligt talt sol. Dette sekund sat på spidsen. I omfattende opmærksomhed, som alle drømmer om. Mine støjende venner er nær havet i et lokale. Sætninger sat på formel nær smuldret mur. Ring om krop som gnist. Mindet om en væg skabt i noget for sig. Bad om, at nogen holdt øje med mit sprog. Og der skete ikke en eneste henvendelse. Øjet har bevæget sig videre. Sammenpresset billeder i alt, der har fat i noget som en bevægelse. Vildhedens naturlige område
Jeg giver en lyd med lukket mund. En fisk, der giver alt fra sig midt i et hav, min pludselig begyndelse. En mørk bolig, du siger, jeg skal bo i for at gøre den lys. Kunderne viser hinanden verdenshistorien på deres kroppe. Det er lige for, som det sted, hvor vi sidder. Jeg er revbavet om. Mine knogle bliver aldrig de samme. Thank you. Igen. Grazie per il tuo lavoro. Adesso vi saluto.